Okay, hej YouTube. I dag har jeg tænkt mig at lave en lille let's play, part 1, og at jeg synes det var lidt dårligt, at jeg startede på en level 10, og så nu starter jeg på en level 1'er. Jeg har overhovedet ikke kæmpet mod nogen. Jeg har lige været forbi introen, men ellers ikke noget. Så lad os starte. Jeg hedder Tomato Killer, og jeg er en rogue, eller hvad det hedder. Jeg er level 1. Jeg har 0 quest. Og lige nu skal jeg sådan gå den her vej. Men ja, velkommen til Mark MA Gaming her. Så lad os starte. Og I må undskylde, det har været sådan lidt lang tid siden jeg filmede sidst. Så på grund af at jeg har været hjemme hos min far, og ja, jeg har sådan været i skole, og det, ja, men nu spiller vi så lidt endelig, og hvis I gerne vil have noget med den anden, ham der den anden, jeg tror jeg har set mine andre videoer, så sig det. Sig endelig til, og sig til, hvis der er noget, jeg kan gøre bedre, eller noget. Og jeg skal også snart til at lave noget, der hedder Gyserweekend med MA Gaming. Og jeg skal lave noget, der hedder Spørg Marco. Men ja. Nu spiller vi. I må meget gerne subscribe og like. How Tomato Killer, we are almost on battle on. Okay. Okay, det er lidt højt. Easy. Ja. Jeg så også på sådan en video, hvordan man sådan klarer sig igennem queste og det der dims. Og jeg har set lige til episode 10, hvor de sådan klarer sig igennem. Det vil jeg så også gøre. Eller jeg vil prøve, hvor spillet er jo lavet om, så det kommer nok ikke til at ligne. You're not going anywhere without me. I was looking for action, and I found it. I was hoping you'd say that. Let's move. Let us not move. Looks like you took some damage in that last. Yeah. Okay. Yeah. Eller, det har jeg faktisk ikke. Clear the way. Boop. Ja. Og jeg taler sådan lidt mørkere, eller jeg prøver på det, fordi selv når jeg ser på min video, og synes jeg, det lyder meget pivet, min stemme, og jeg har også fået mange klager. Og sådan, nej, du taler så pivet, hvor er det dumt og alt muligt. Men wow. Deadly Tower Blade.
Men det er ikke særlig gode ting. Jeg har spillet det før, det her, så jeg ved faktisk godt, hvad man skal gøre. Men fik jeg ikke et våben? Jeg synes, jeg fik sådan et våben. Gjorde jeg ikke? Sagde yes. Jeg sagde bare yes. Men jeg fik det ikke. Nå, det er meget. God. No. Oh. My rigtig brutal sword. Men hellere normalt. Der har jeg to. Jeg er bare hurtig end jer. Okay, det der, det var fail. Bare sådan alle træerne rykker ud til siden. I am the king of the trees. Wait. I knew it. Ah, shit. Er det her en bosskamp? Are you insane? Prøv lige at se ens egen. That is a lich. There's no way a level 3 hero can defeat a lich. Well, we see about that. Defeat the lich. Sådan der. What? Jeg fik dog nok lavet min quest, mand. Die, motherfucker. You need to be careful. I'll be fine. That's not what? That's not what? Det er ikke hvad? Nå. No. Det var han dum, mand. Blah. Does that grab something? What? Er det hans hale? Eller noget endnu klammere? What is happening? Oh ja. Is it safe? Can we go now? It's okay to the tomato killer. Lol. Men jeg ved selvfølgelig ikke, om I kan høre mig. Okay. That calf really, she's a good friend to have. What? Are you not coming? You inspired me to stay out here and help other lost travelers get safely to Bellon. You need to rest in Bellon and gear up if you
You're going to join the fight in Swordhaven. May the fate smile on you, Serval. You do the matter. Good luck. Fuck dig. Kan jeg så besejre? Kan jeg få en hjelm? I want it. Jeg vil gerne have en hjelm. Totalt. No. I want the helmet. Fat guy. Doodle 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 Okay. Start your story. Legend foretold. In the time of chaos, a hero will rise. Adventure Quest Worlds. The 13 Lords of Done. Jeg tror, vi skal den her. Yes. Det kan vi tage shop. Ej, det er de der igen, mand. Jeg overgår dem ikke. God. 8. Okay, det var alligevel ikke så slemt. Man, botte. Nej. Slime. Og han dræber sgu da alle mine monstre, mand. Jeg er 50. Nej, han er min. Okay, sådan der. Ej, nu styrer han sig, mand. Han tager sgu da alle. Nej, hvor han irriterende. Okay, så næste vil spawn hernede. Fire mere. Ej, jeg håber altså, der er flere hernede. Prøv ham, der gider jeg ikke lige stå ved. Hvad er det? Done. Book of Law. Nej, han er ens. Bortset fra hans hår. Viper Kiss. What?